filmes, mor, eller? Nej, jeg vil bare lige have her. Skal du stå der? Ja. Ja, så flytter jeg mig. Ja. Sammen velkommen. Her så skal Skør Roklub 75. 20. standardhejsning. Vi har nu overstået vinteren, hvor der har været knap så meget aktivitet her i Roklubben. Men noget af det, der sker, siden vi tog standarden ned den 19. oktober sidste år. Den 8. december havde vi generalforsamling, hvor der var 25 medlemmer fremmødt. De væsentligste ændringer var, at vi fik lavet os et nyt korttidsreglement, samt vi fik lavet nye vedtægter. Ud af bestyrelsen gik Jesper Sørensen og Hans Petersen, og ind kom Bo Kjeldgaard Hansen og Flemming Andersson. Og John Clausen ønskede ikke genvalgt som revisor, så den post overtog Michael Clausen. Så det blev der i hvert fald sådan lidt. I vinter har vi ude for at finde os nogle sponsorer. Og til alle medlemmer store glæde er det også lykkedes for os. Firmaer, der indtil videre har eller vil sponsorere os i år, kan jeg nævne Bænke, Bikul. I påsken, der falder fra den 16. til den 20. april, skal vi have Shine Roklubben noget op. Sådan så der rigtig kan se flot ud til vores jubilæum. Så jeg vil opfordre alle til at komme herned og give en hånd med. Og i den anledning, der vil Fono være værter med et givet brød til den arbejdende del af sportskarrieren. Og den 15., 16. og 17. maj skal vi have en langtursstævne her i Skælskør, hvor vi har indbudt andre roklubber. Og jeg vil tro, efter sådan et arrangement vil der nok også være lejlighed til en god fest bagefter. Udover dette vil René også prøve at få lavet en Sjælland Rundt-tur. Men ellers er der mest lagt op til, at langtursbrugere på egen initiativ selv vil prøve at lave nogle ture, og så kan de altid få gode råd og vejledning hos René. Skal vi have 3 leve, så skal det skøre Roklub. Skal det skøre Roklub for længe leve? Hurra! Hurra! Jimmy, du bare synger. Nej, jeg tager det nu. Her kommer det, så... Jeg synger ikke. Nå, men det er bare, jeg siger, at jeg har også mange gange. Ja, halløj! Jeg vil godt have lov til at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til Skælskør Roklubs 75 års jubilæum. Det er en rigtig god ting at se, at der er så mange fremme. Både nuværende medlemmer og ældre medlemmer.
Vi havde jo skrevet, at hoveddåben fandt sted kl. 12. Men inden, der gik jeg først ordet fra Mester Søren Klopsen. Værsgo. Jo, tak skal du have. Vi har det jo herligt. Vi rider jo stadig på lidt af en bølge. Og vi er mere eller mindre hæse alle sammen. Men jeg har da så meget spændende, så jeg på byrådets vegne meget gerne vil sige tillykke til Skælskør Roklub med de 75 år. 1917, det er jo egentlig et bemærkelsesværdigt år. Jeg vil på byrådets vegne sige tillykke og håbe, at det går da godt fremover i Skælskør Roklub, at I må få stor tilslutning og nogle gode resultater og et godt kammeratskab. Og så synes jeg, at vi alle sammen skal udbringe et trefoldigt leve for den 75 år. Skælskør Roklub, længe leve! Hurra! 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 Og så suset fra jer, synes jeg. Hurra! Og så er det vigtigste, jeg har. Tillykke. Ja, for godt et år siden, der i bestyrelsen, der fandt vi ud af, at vi synes, vi skulle til at gøre lidt mere ved kaffebrugningen. Og vores materiel, det var i hvert fald ikke tid. Og penge, det knævde vi meget med på, vi selv havde i hvert fald. Så vi begyndte at søge en sponsorstøtte. Jeg var selv nede i Skælskør Bank, og det var et af de første steder, jeg var. Og jeg må sige, jeg var meget ved mig. Det var ikke længe før vi fik deres hjert for, at de meget gerne ville støtte os. Det er ikke første gang, de har gjort det. Nu har de i hvert fald gjort det. Ja. Men ellers så går vi videre til dåben, og jeg vil bede om at foretage dåben. Det var altså lige øje. Jeg skulle ikke til Du må ikke kigge før tid. Nej, det gør vi. Jeg kan ikke se noget i noget øje. Ja, så vil jeg begynde med at sige, at i fjordvand er allerbedste blå vand kvalitet. Vil jeg døbe denne båd PV. Og jeg vil ønske, at båden og de roere, der skal bo i den, altid må have godt frisk vand under den om end beskedne køl. Og så vil jeg, selvom vi allerede har udbragt et leve, synes vi bør udbringe et leve til, dels for denne båd, og dels for de roere, der er i den situation, at de skal ro i båden, håbe de må opnå gode resultater. Og så skal vi også tage med en gang til Skælskør Roklub, som jo nu gennem 75 år har formået at samle juniorer, seniorer og oldboysroere i en stor, smuk forening. Det fortjener al ære. Lad vi råbe, vil leve samtidig med, at vi nu har døbt den PV. De længe leve! Hurra! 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 Så hvis du på vane, så vil jeg gerne bede kredsformanden for Dansk Vinterhusbørn, Mette Andersen, om at sige et par ord. Ja, indledningsvis så vil jeg ønske Skælskør Roklub rigtig hjertelig tillykke med de første 75 år. Jeg vil også lykønske Skælskør Kommune med Roklubbens 75. 20. år. Det må være pragtfuldt at være borgmester i en kommune, der igennem 75 år blandt andet har haft en livskraftig roklub. At vejret er sådan i dag, det betragter jeg som en ganske naturlig ting. Jeg tror, at igennem lang tid, så er der mange, der har gået og sukket efter regn og så videre og så videre. Men denne dag, den skulle
kulde, og den er blevet en solskinsdag. Det fortjener I her i Skælskør Roklub. Af naturlige årsager, så har jeg ikke mulighed for at trække et rids igennem Roklubbens historie. Men jeg vil nævne 2 episoder, 2 oplevelser, jeg har haft her i Roklubben. Den ene, den går 2-3 år tilbage, hvor jeg var deltager i et motionsarrangement hernede, som strakte sig over godt 2 dage. Og fra vi kom til vi gik, så fornemmede vi en entusiasme i denne her roklub, som siger spar 2 til meget. En kreds af klubbens unge medlemmer havde Tage, kom frem med lyset. Ja, men jeg vil da også gerne påkalde mig opmærksomhed et øjeblik, og det vil jeg gøre ud fra. Jeg begynde med at ønske Skælskør Roklub rigtig hjerteligt tillykke med de 75 år. 1992 er jo et år med mange mærkesager, og vi har haft en folkeafstemning, vi har haft sølvbryllup i forbindelse med regentparret, og så har vi så Skælskør Roklubs 75 års jubilæumsdag. Det må nok sige sig at være et mærkeår, der hedder 1992. Skælskør Roklub har jo ligget her i disse mange år og været utrolig mange ting igennem. Skæbnen har jo ikke altid været dem lige velgunstig, men de har rejst sig som anden Phoenix, fuld af asken. De har gjort det med bravur hver gang, og de har fået en dejlig klub ud af det. Selvom de er lige på skæle af næsten mulighed for at have en klub her. Men de har godt klubliv. Jeg vil på de sydsendte roklubbers sammenslutnings vegne ligeledes ønske roklubben rigtig hjerteligt tillykke. I går med til disse kaproninger. Jeg tror nogle gange mere for at deltage end at vinde. Men det er i sig selv jo også meget væsentligt. Men jeg kan da glæde mig over, at de gange, hvor I så har været på scoringstavlen, så har I da været vinder af det attraktive 500 meter sportsmæssigt. I skal også i år holde kaproning her, og naturligvis er det rimeligt, at det skal være her i jeres 75 års jubilæumstegn, men også i sammenslutningen 70 års jubilæumstegn. I er jo dem af de 4 klubber, der egentlig har været med som medstifter. I har været med siden 1922, ret bemærkelsesværdigt, og vi siger tak til jer for et langt og trofast medlemskab. Vi forventer selvfølgelig, at vi fortsat forventer et beskedent kontingentindbetaling af 100 kroner om året. Derefter vil jeg også godt have lov til på den sammenslutningens vegne og overrække jer en beskeden opmærksomhed, et lille pengebeløb, der står i forhold til kontingentet. Rigtig hjertelig tillykke. Ja, så synes jeg, vi skulle se på båden på vandet. Hans! Hvor var han så henne? Nej. Har du lyst til at prøve den første tur? Ja, det gør vi. Jo. Så kan man bruge et par gange. Det var ikke noget specielt.
Nu skal Skør Bank og Totalkredit, de er de eneste, der er sponsor i dag. Harbo, de har også været så flinke og give os 300 liter øl. Så hvis nu I alle tørstige, så kom ind og få lidt vådt til gaden. Jeg ser rundt med sin hjemme. Jeg tror ikke sin egen øjne.